Du ser her på en stillegående, energibesparende og pålidelig maskine til den mellemstore familie. Du får en maskine med en motor, som du får 10 års garanti på. Den er særlig velegnet til hjem, hvor der er allergi i familien, da den har et ekstra vaskeprogram, som især er godt for allergikere. Alt dette samtidig med, at den ligger i bedste energiklasse. Den har en god størrelse lugeåbning, så selv større ting som dyner let kan komme i maskinen. Betjeningen af den er helt klassisk. En stor drejeknap til programvalg og derudover tilvalg ved siden af. Du får også et lille display, som viser resttiden på din vask. Alle nordiske sprog er med til maskinen, så teksten omkring drejeknappen kan ændres til det sprog, som du ønsker, det skal være. Modellen kan vaske op til 7 kg ad gangen, svarende til 35 t-shirts i størrelse large. LG har nogle unikke vaskemetoder, som sikrer den rigtige behandling af dit tøj, uanset hvad du vasker. Maskinen har 6 forskellige vaskerytmer, så afhængig af hvilken type tøj du vasker, så tilpasser den vaskerytmen dertil. Det giver dig en ideel behandling af dit tøj. Motoren er en kulfri motor, som LG som sagt giver hele 10 års garanti på. Den er slidstærk og forroser vores kunder for både at være ret støjsvag, både under vask og centrifugeringen. Det er primært på grund af måden, den er bygget op på. Modsat mange andre producenter, så sidder motoren direkte på tromlen, og derved reduceres støj og vibrationer markant. Centrifugeringen sker med op til 1400 omdrejninger minuttet, og det ender med en restfugtighed på 44%. Det er i det bedste niveau på markedet, og ideelt, hvis du skal have dit tøj i tørretumleren bagefter. Maskinen ligger i energiklasse A+++ minus 30%, så den vasker faktisk 30% mere effektivt end grænsen for den bedste energiklasse. Den har et hav af programmer og flere tilvalgsprogrammer. Du har blandt andet mulighed for at tilvælge Medic Rinse, som er et ekstra skyld med 40 grader varmt vand. Det opløser eventuelle rester af vaskemiddel og er rigtig godt til personer med allergi eller følsom hud. Den er også udstyret med LG's Smart Diagnose, som vil hjælpe, hvis maskinen den driller. Du har simpelthen mulighed for at søge efter fejl på maskinen via din mobiltelefon. Nogle gange vil maskinen bare ikke starte. Det kan fx være fordi, at lågen ikke er lukket ordentligt, eller at vandtilførselen den driller. Brug så Smart Diagnose til at finde den type fejl og undgå dyre servicebesøg. Og er der imod forventning noget galt med maskinen, så kan du fejlfinde, inden at du ringer til kundeservice, så er du ordentligt forberedt. Alle programmer og tilvalgsprogrammer og andre muligheder står naturligvis godt beskrevet i manualen. Så læs den igennem inden brug, så du får det optimale ud af maskinen i mange år. Maskinen her den overholder standardmål for en vaskemaskine, dog er den kun 55 cm dyb, så husk for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.